Baggrunden for, at vi er her i dag, er der en historik omkring, at der er så meget fokus på arbejdsulykker inden for det her felt? Altså, det var sådan, i 2008, der havde Esbjerg Kommune jo en pæn rekord. Ud af 27 kommuner havde vi de højeste antal arbejdsulykker. I hele kommunen? I kommunen. Ja. Og det er så ikke kun vores afdeling, men derfor besluttede man at sætte fokus på det. Ja. Og det har der jo faktisk været lige siden. Ja, og samtidig så var der også Arbejdstilsynet. De kiggede på de arbejdspladser i landet, som havde mere end 100 arbejdsulykker. Og på det tidspunkt, 2008, der lå vi i hele Esbjerg Kommune på 380. Ja. Hvor borger- og arbejdsmarkedet måske stod for en sjettedel deromkring. Ja. Og de havde så en indsats, og det er så lykkedes os at reducere antallet, sådan at hele Esbjerg Kommune sidste år lå på 250 arbejdsulykker med fravær. Så det er gået fremad? Ja. Ja. Og men det er stadigvæk for meget. Ja, og så det er det, I ønsker at fortsætte? Ja. At det skal gå fremad? Altså hver eneste arbejdsulykke er jo en for meget. Ja. Det er jo udgangspunktet. Det er klart. Selvom det nok ikke er realistisk at tro, at det ikke er der, men det er udgangspunktet. Men det, som I så har valgt særligt her, det er, at loven siger, at en arbejdsulykke, hvor der er en fraværsdag, skal registreres. Ja. Og I har valgt at udvide det her. Ja. Og sig lidt mere om det, for det er det, vi skal arbejde med i dag. Ja. Skal ja. Altså, vi valgte i Esbjerg Kommune at sige, at vi vil registrere alt. Alt? Og så, vi vil registrere alt. Også det uden fravær. Også det, som der ikke er pligt til at registrere. Ja. Og det var blandt andet, fordi vi i forbindelse med Arbejdstilsynets indsats var til nogle erfamøder i Kolding hos Arbejdstilsynet, hvor der også var private virksomheder, som deltog. Og nogle af de her private virksomheder, de havde rent faktisk, det var lykkedes for dem at reducere antallet, så der overhovedet ikke var nogen arbejdsulykker hos dem længere. Og nu er jeg selvfølgelig godt klar over, at det er en anden branche og sådan noget, men den måde, de havde gjort det på, det var simpelthen ved at sige, nu skal alt registreres. Og så viste personen, der var der nogle grafer, hvor han faktisk havde tvunget de forskellige arbejdsmiljøgrupper, der var på arbejdspladsen, til at levere et bestemt antal registreringer hver. Og jo flere han havde af dem, jo færre rigtige arbejdsulykker var der. Ja. På et tidspunkt, der begyndte fokus så at slækkes lidt, så man ikke registrerede så mange nærvedulykker og så videre længere. Ja. Og så steg i antallet af rigtige ulykker, altså dem med fravær. Så der er masser af forebyggelse i? Ja. Det er vel ikke det at skrive et stykke papir, hvor man registrerer det, der er forebyggelsen. Hvad er forebyggelsen i det der? Jamen, det er jo også det, at man får snakket om det. Ja. Altså, når man skal registrere, og man skal arbejde med det, og man får snakket om det ude på arbejdspladserne, i forhold til, når vi snakker om det, der ikke endnu fører til sygedage, jamen så er der jo rigtig mange ting, der spiller ind på, om man oplever, er det her en arbejdsulykke, eller er det tæt på at være en arbejdsulykke, eller ej. Ja. Og der er nogle ting, der handler om de personer, vi er. Der er noget, der handler om de borgere, vi arbejder med. Og hvad er det, vi går og vender os til i hverdagen. Og den diskussion og den refleksion er vigtig. Det er der forebyggelsen ligger. Ja. Og jeg synes også, altså det er klart, at arbejdsmiljøgruppen har selvfølgelig også en eller anden form for pligt til at analysere det her. Hvis vi taler om en nærvedulykke nu, hvor vi har de der nærvedblokke, som I kender, fordi Hovsa-blokke, vi fik lavet nogle i både lyserød og så videre for nogle år siden i hvert fald. Ja. Der har arbejdsmiljøgruppen jo en eller anden form for pligt til at tage det alvorligt, når der er en medarbejder, der kommer med sådan en seddel til dem. Det er sådan en her. Ja. Men samtidig, som Britta siger, det her med at tale om det, nu synes jeg, den øvelse, vi havde lige før, hvor vi har fokus på vores morgen, jeg havde ikke tænkt på, at der var noget farligt i min morgen. Nej. Men rent faktisk var der en 7-årig dreng, der kunne have risikeret at få kogende mælk ud over sig, hvis det var, jeg lige havde. Ikke også? Ja. Så bare der få det fokus på det, ikke også? Ja. Så det er meget en opmærksomhed, som kan forebygge ulykker. Og nu har vi på den her planche, I har fået, der har vi skrevet forebyggelse i spændingsfeltet mellem det forudsigelige og det uforudsigelige. Og det er fordi, vi tænker, at rigtig mange af jer, der arbejder her, der er borgernes måde at opføre sig på meget uforudsigelig. Ja. Vi ved jo ikke, hvordan de opfører sig. Nej, altså jeg tænker, at der er et element, der handler om det uforudsigelige, men der er faktisk også et element, der handler om det forudsigelige. Så forebyggelse, det er at prøve at forudsige noget, der egentlig er uforudsigeligt? Eller at man også en gang imellem er opmærksom på noget af det forudsigelige, som kan belaste. Ja.
Altså, det kan godt være, at vi ved, at Hans Peter, han gør sådan altid, eller han taler så grimt til folk hele tiden. Det er jo forudsigeligt, og det har ikke noget med mig at gøre, men det kunne jo godt være, at der kom en dag, hvor der kunne jeg bare ikke klare det mere. Ja. Og så blev det pludselig for meget. Så det er også lidt uforudsigeligt, hvad man kan holde til selv. Hvad man kan holde til. Og hvornår man er sårbar, og hvornår man ikke er det. Og det uforudsigelige, jamen det handler jo om, at vi arbejder også med nogle borgere, som kan trækkes af nogle ting, som vi ikke måske altid kan forudsige. Og nogle gange kan vi måske også træne os op til at blive bedre til at læse signalerne og arbejde med det. Og det er også derfor, at de her refleksioner og dialog og diskussioner, de er så vigtige. Så det er hele vejen rundt, at der er grund til at være opmærksom. Ja. Og så hvis man taler om det der med, hvad kan jeg selv klare i dag, i forhold til, hvad kunne jeg klare i går, men så er der også noget, der hedder, hvad kan mine yngre kollegaer klare, som jeg har kunne klare. Og har vendt dig til. Og har vendt mig til, og det bemærker jeg ikke længere, for jeg er blevet hårdhudet. Det kan mine yngre kollegaer måske ikke. Nej. Hvem har så ret? Hvis mine yngre kollegaer kommer og siger, jeg har det ikke så skidt med den, eller jeg har det skidt med den måde, han talte til mig på. Det er da ingenting. Ja. Sådan siger han altid. Ja. Ja. Det skal du ikke tage dig af. Det skal du ikke tage dig af. Ja. Nej. Så den forskellighed er der jo. Ja. Men der kan også være nogle af de erfarne, der siger, det skal du ikke tage dig af, der lige pludselig en dag brænder ud, uden de helt ved hvorfor. Fordi de har vendt sig til at rumme mere, end der måske kan lade sig gøre. Så det er jo alle parter, der egentlig ikke kan vide, hvad de selv kan holde til, hvad borgerne gør. Og så er det jo også en balance. Det er jo også en balance, fordi man skal jo heller ikke tage ting personligt, men ikke skal tage personligt. Nej. Det er også vigtigt, synes jeg. Men det, som vi snakkede om, da vi forberedte os, det er jo, det handler heller ikke om mig. Nej. Og hvad skal jeg tage personligt, men det handler om, hvor er der et potentiale for forebyggelse? Ja, det er det vigtigste. Altså er der et eller andet i den situation, jeg er en del af, som jeg med min fantasi kunne forestille mig en dag, at der kunne du komme i TV-avisen og høre, hvorfor har I ikke tænkt på det i jeres institution? Og finde de små signaler. Det er det forebyggelsesperspektivet, og ikke den enkeltes. Men det er jo den enkelte, der mærker de her ting. Ja, det er det nemlig. Ja. Så der er ingen facitliste i dag. Nej. Det er det, vi må sige. Der er ikke nogen fast grænse for, hvad vi kan tåle eller ikke, men der er en dialog, der er vigtig. Og vi var jo ved i arbejdsmiljøgruppen for de sociale tilbud, hvor Britta så jo er formand, og hvor der sidder nogle repræsentanter, der sidder også nogle her i dag. Nu kan jeg lige hurtigt jeg kan spotte en af dem. Men der var vi ved at prøve at lave sådan en definition. Ja. Og det lykkedes så ikke, og vi har prøvet flere gange, og så til sidst sagde vi, så laver vi knæ med en temadag, og så var det jo det. Ja, og det er lige præcis det, der så, hvor vi har skrevet her, at når man ikke kan give nogle entydige svar, så må man snakke sammen, når man er i tvivl. Og det er det, vi starter på i dag, og det skal fortsætte. Ja. Den dialog er man afhængig af, kører videre i hverdagen. Og det starter også lidt med at sige, jamen, hvad er en ulykke egentlig, når man arbejder inden for det område, du repræsenterer? Ja. Altså, når det er noget med trusler og borgere, der opfører sig mærkeligt, hvad er en ulykke så egentlig? Ja, og det kan jo være alt fra det, som man skal sådan lidt klassisk, at man kan se, at man enten har fået en dårlig ryg, eller er faldet, eller man er blevet slået, eller et eller andet, og så til det, der påvirker psykisk, og som gør noget ved os, og som slider os i hverdagen. Så det er både det psykiske og det fysiske, ja. Og det er jo klart, det psykiske, der er sværere at definere. Ja. Den er sværere sådan at gribe, ikke også? Ja. Det tager vi så mere fat i dag end det fysiske, fordi det er sværere. Hvis I nu skulle tage deres perspektiv, er der så nogle barrierer for den her politik med at registrere så meget som muligt? Det er der jo. Fordi en af dem, som vi drøftede meget, det var den her. Ja. Som i længden er rigtig irriterende, men man kan jo altså ikke lave en registrering på den hver gang, for så bliver det jo en belastning i arbejdsmiljøet i sig selv, ikke også? Altså en borger, der står og gør sådan hele tiden. Ja. Og hvad hedder det? Undskyld, Britta, det var lige dig. Der bliver jeg bare så tilbage. Men så bliver det bliver en belastning i sig selv. For det tager tid at registrere. Det tager jo noget tid at registrere. Og det er jo derfor, at vi egentlig, altså, når der er fravær, så er der ingen tvivl. Så loven siger, at den skal registreres. Og så har vi så de der, hvor der ikke er fravær, men hvor vi synes, det er en ulykke. Dem registrerer vi jo så også i vores A-skadesystem, hvor man så kan trække statistik på et højere niveau. Og så har vi jo de her også. De der HOSA. Ja. Til nærvedulykker, hvor det måske stadigvæk er meget at skulle skrive sådan en seddel for hver gang han... Hver gang han gør sådan. Hvis han gør det 50 gange om dagen, så kan man jo ikke arbejde. Så kan man ikke lave andet. Nej. Så det er ikke for at lave et rigidt registreringssystem. Det her. Igen er det, hvor er der et forebyggelses... fokus.
et forebyggelsespotentiale, så der ikke er nogen, der bliver syge af at være på arbejde. Det er det, der stadigvæk er i fokus. Ja. Ja. Og så synes jeg, altså, så skal man heller ikke sige, så registrerer vi det slet ikke. Altså, så måske en seddel om ugen, eller hvad ved jeg ikke også. Altså, det er jo så lidt det, man skal finde en eller anden måde at få det registreret på. Ja.